Jeg har fået en pakke af mine venner. Han tager nok med Pokémon-kort. Og jeg tænker bare, at vi åbner den med det samme. Og jeg kan forestille mig, at der er nogle kort. Okay, vi starter ud. Altså jeg har ingen. Ja, jeg får en Eevee-figur. Det er lidt mærkeligt. Den er sgu god nok. Ups. Ja, du er god nok. Hvad kan jeg ellers finde her i? Kan jeg finde et kort? Charizard-kort. Også mega fedt. Især fordi, at man virkelig bare... Eller, altså er det bare mig, eller er Charizard? Så er det bare det fedeste kort. Charizard igen. Det er virkelig også fedt. Jeg får lyst til at stille kortene op. Jeg tænker bare lige, at vi tager alle kortene til nu. Ja, men han købte så også nogle regnbuekort, så jeg tænker, han er sådan noget. Så var nogle af. Så med regnbue. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Regnbue og alt muligt. Charizard igen. Men der har virkelig mange Charizard. Der er den samme Charizard. Charizard igen. Og en Charizard igen. Jeg tror, der var lidt mere end. Der er vist en lille Charmander. Det er virkelig fed. Og så er der en lille bitte Firecoin, som jeg aldrig har prøvet haft. Virkelig fedt til sin Charizard. Nå, skal vi lige tjekke det hele igennem. Okay. Jeg tager alle kortene op nu. Og så kan I se det nu her. Jeg skal lige vende dem rigtigt, fordi så er det jo ikke særlig fedt at se. Men udover det, så har mange af mine venner opgivet Pokémon. Og jeg elsker Pokémon lige nu. Så de giver den for det meste bare til mig. Så kan vi starte med kortene. Først har vi en Charizard. Der har vi sådan... Jeg ved ikke om Charizard er det. Charizard. Et eller andet. Charizard. Og det var de Charizards. Så figurerne. Charmander. Virkelig også bare en af mine. Det er egentlig den mindste version i Charizard. Så har vi en Eevee. Og så har vi vores lille bitte Firecoin. Det var simpelthen alt for i dag. Og vi ses bare i den næste video, jeg kommer til at lave. Ses!